radioen, i den tjekoslovakiske radio i musikafdelingen. Og der havde vi jo både klassisk musik og folkesang. Ja. Og under kommunismen blev folkesang dyrket meget. Så jeg og en kollega ville rejse rundt i landet og samlede folkesange forskellige steder, både i Tjekkiet og i Slovakiet og i Mæren. Og der fik jeg endnu flere sange at høre. Men vi har altid sunget. Vi har sunget hjemme, fordi min far sang. Så når vi sad ved bordet og efter middagen, så sang vi en sang. Så huset var fuld af musik, fordi min far havde kunne spille på en hel del instrumenter. Så der kommer sangene fra. Fra naturen, fordi det var jo en storslået natur, jeg boede i. Og det var jo, vi boede jo i naturen. Altså, jeg læste en kolossal masse, men jeg læste altid oppe i bakkerne over jernbanen også. Ja. Bog efter bog efter bog efter bog. Og der læste jeg også første gang H.C. Andersens eventyr. Jeg læste, altså, jeg kunne læse, da jeg var 6. Og så læste jeg nogle folkeeventyr. Og de har meget, meget smukt sprog, altså de der folkeeventyr. Og de slovakiske eventyr begynder altid med, det var, hvor det var. Hinsides 7 bjerge, hinsides 7 dale, der hvor vandet støvede og sandet løb.